Østsjællands Jernbaneklub, der i næsten 40 år har haft deres veterantog på nogle spor tæt ved Køge Station, flyttede i januar 2015 til deres nye areal ved Junkers Industri. Her er de frivillige fra klubben ved at lægge 5 nye spor til at holde deres materiel på. I har fået lov til at kigge lidt rundt omkring her, så lad os lige tage en smuttur. Østsjællands Jernbaneklubs formål det er at restaurere og renovere det gamle materiel. Og det bliver udelukkende gjort af frivillige arbejdskraft, som bruger tusindvis af timer herude på banen. Helt frivilligt. Og det skal de have tak for. Lige nu er der frivillige i gang med at bygge de sidste 2 spor. Af de alt 5 spor, som Østsjællands Jernbaneklub har til at holde deres materiel. 3 af sporene skal der være vognhal over. Nogle af de køreklare lokomotiver er blandt andet diesellokomotivet LJM32 fra Lollandsbanen og ØSJSM8, som typisk bruges til større arrangementer sammen med vognene DSB, CL, CLE og HTJ's CLE. Typisk er triangelmotorvogntoget nok det mest benyttede materiel, som består af DSB's MC651 og vognen CY4644 sammen med NP-MBM7. Derudover også deres Tuborgvogn, som i 2003 blev renoveret efter et legat fra Tuborgfonden på 75.000 kr. Østsjællands Jernbaneklub kører forskellige ture i løbet af året. Her er det mest typisk turene Havheksen mellem Køge og Rødvig, Kalkekspressen mellem Køge og Faxe Ladeplads, eller Hønsetoget mellem Køge og Næstved, som vi lige tog en tur med. Toget til Rødvig kl. 9.56 kører fra spor 5 om få minutter. Det er lokomotivføreren, der sørger for, at det kan køre. Ja. Så det er arbejds.
arbejdsfordeling. Jeg er samtidig formand i klubben, så hvis der er et eller andet, jeg har udsendt, så må det være mig, der skal tage øretæverne. Hvis I undrer jer over, hvorfor vi mødte andre togtyper end de sædvanlige MR-sæt på Lille Sydbanen, så var det grundet sporarbejdet ved Ringsted i forbindelse med den nye højhastighedsbane, hvilket gjorde, at togene til og fra Nykøbing Falster blev sendt via Køge. MR-togene fik i stedet chancen til at betjene stationerne på strækningen Ringsted, Glumsø og Næstved. Efter en halv times tid i Næstved kørte hønsetoget tilbage til Køge,
i en forholdsvis stram køreplan grundet de ekstra tog på banen. Nu har vi været ude og køre med Østjyllands Veterantog med trianglen fra Køge til Næstved og tilbage igen. Det har været hyggeligt. Så jeg håber, du har nydt videoen her. Og husk at støtte alle de gamle jernbaneklubber, der findes her i landet. De gør et godt stykke arbejde. Tak fordi I så med. Mit navn er Kenny Cardiffson. Hej.